Vi har om Pandora. Og først så har vi lidt information omkring Pandora. Så har vi nogle strategiske analyse med nogle udfordringer til. Så vil vi gerne snakke om nogle fremtidige strategiske tiltag. Og så noget differentiering og positionering. Pandora blev grundlagt som et guldsmedevirksomhed i 1982 af parret Per og Winnie Enevoldsen. Deres smykker bliver fremstillet i Thailand, og over halvdelen af deres medarbejdere arbejder her. Størstedelen af deres omsætning det er charmsarmbånd. Efter lanceringen af de her charmsarmbånd begyndte de at ekspandere på nye markeder og begyndte derfor at internationalisere sig. Dette var blandt andet til lande som USA, Tyskland og Australien. De havde en meget succesfuld børsnotering med ambitioner for stor fremtidig vækst i virksomheden. Pandoras langsigtede vision det er ganske enkelt at blive verdens mest anerkendte smykkebrand. Til strategisk analyse har vi valgt at bruge en SV-analyse for at analysere det interne i virksomheden, og så har vi valgt at bruge omverdensmodellen til at analysere det eksterne. Pandora er Danmarks tredje største smykkevirksomhed, hvor de er markedsudfordrere. De har et dybt sortiment med mange varianter inden for samme produktgruppe. Så har de stor erfaring, da de har været på markedet i mange år. Pandora har også deres egne fysiske butikker med mange salgssteder rundt omkring. Så har de online promotion, for eksempel på Facebook, hvor de har bannere med reklame. Og så har de haft en stigende omsætning her på det sidste. Så Pandoras svage sider, de sælger meget dyre smykker, og de har et smalt sortiment, som vil sige, at de har en lille produktgruppe. Deres eneste målgruppe det er kvinder, da de ikke rigtig sælger noget til mænd. Og så har de kun produktion et sted, som er i Thailand, og det kan også godt være en stor ulempe, hvis der skulle gå noget galt. Så vil vi analysere på omverdensmodellen, starte med den afhængige omverden. De har rigtig mange konkurrenter. Det er konkurrenter som f.eks. Story, Spænding og Troldekugler. Og det er meget vigtigt, at de er opmærksomme på konkurrenterne, da de kan true deres markedsandel. Og derfor kan det være svært, eller er det vigtigt, at de har en mulighed for fremtidig vækst. De har rigtig mange, selvfølgelig har de kunder, og det er vigtigt, at de produktudvikler, og de vælger nye og smarte brands. For eksempel som Story har lanceret med de her læderarmbånd, så er det vigtigt, at Pandora også finder på noget, der er nyt og spændende, så det er vigtigt, at de produktudvikler. Deres leverandører, det er vigtigt med leveringstiden, det er vigtigt, at de er opmærksomme på de forskellige råvarepriser og de forskellige priser ved deres produktionssted. Den uafhængige omverden, der er de demografiske forhold, der har de kun målgruppen til kvinder. Det kan være en ulempe, fordi de ikke har så meget at sigte efter, men de har ikke nogen smykker til mænd for eksempel. De teknologiske forhold, der er nogle forskellige produktionsmetoder, som kan være krævende, når de producerer smykker. De kulturelle forhold, det er meget. I andre lande kan man måske bedre lide enkelte smykker, og det har Pandora ikke så meget af. For eksempel i guld, der er det meget dyre smykker, de har, og i andre lande vil de gerne have billige guldsmykker for eksempel, så det kan være et problem for dem på den måde. Økonomiske forhold, der har de er blevet børsnoteret. Selvfølgelig er finanskrisen også en trussel for dem, og det har været på grund af, at der ikke har været så store rådighedsbeløb til de forskellige mennesker. Lønniveauet over hele verden, det er faldet meget. Og miljøet, der er altid krav til miljøforbedring af de forskellige produktionsvirksomheder. Der kommer flere krav til, hvordan maskinerne skal være, og hvor meget strøm de skal bruge osv. Pandora er en stærk virksomhed med mange gode sider. Virksomheden de har et dybt sortiment, dog har de et smalt sortiment. Deres primære målgruppe er kvinder, eller de har kun kvinder i deres målgruppe, og de skal være opmærksomme på deres konkurrenter. Eventuelt så kan de opkøbe deres konkurrenter, så de bliver datterselskaber. Rådighedsbeløbet er blevet mindre de seneste år, efter vi har haft vores finanskrise og kulturelle forhold. Guld det er populært i andre lande. Det kan være en fordel for Pandora, da de har mange guldsmykker, dog er ulempen, at guld er dyrt. Så har vi de strategiske udfordringer. Og efter finanskrisen, der har mange af Pandoras forbrugere ikke haft så stort et rådighedsbeløb, og de vælger måske derfor så at prioritere andre ting frem for en luksusvare som smykker. Og så de kulturelle forhold, de spiller også en stor rolle for Pandora. For eksempel med de her charms armbånd, da de blev meget populære igennem tiden.
Og så konkurrenterne. Pandora har rigtig mange konkurrenter, og de udfordrer dem blandt andet på pris og kvalitet. Finanskrisen har påvirket virksomheden rigtig meget, da der ikke længere er plads til alt for mange dyre smykker i de forskellige økonomier. Derfor vil det være en mulighed for virksomheden at arbejde med et nyt produktsortiment med smykker af ringere kvalitet, og f.eks. nogle, der ikke er så dyre smykker. Men det betyder også, at de ikke vil følge deres mål og vision med smykkerne. Deres mål og vision er ligesom, at smykkerne i den her virksomhed, de er kendt for at være unikke, og de er ægte varer, og de skal have det her varigt minde, det de skal holde i rigtig mange år, på grund af at udvalget af råvarer. Og på den måde vil det ligesom falde, hvis de vælger at producere billige smykker. De kulturelle forhold er det vigtigt, at det skal være trenden at gå med de her charms, og det skal være trenden at gå med smykker. Det er vigtigt at sørge for, at det er altid spændende, og der er altid noget produktudvikling omkring charms. Det kan produktudvikle f.eks. at finde nogle nye farver eller forskellige seje vedhæng. Omkring konkurrenterne, så ligesom vi sagde før, så er det måske opkøbning af de forskellige konkurrenter og påvirkning. De påvirker hinanden i pris og i produktudvikling hele tiden, men det er også muligt for dem at øge deres markedsandel, hvis de opkøber konkurrenterne. Og det her strategiske tiltag, de skal gerne ende ud i en større vækst og muligvis større markedsandel for virksomheden. Pandoras produkter er unikke. De befinder sig på differentieringsstrategi, da de har en stor markedsandel, og de har samt der har de et unikt produkt, og det er så taget udgangspunkt fra casen. Og så i dag, der befinder de sig på fokuseret differentieringsstrategi, eftersom det er gået ned ad bakke for Pandora i 2011. Så til sidst har vi et positioneringskort over, hvad forbrugerne eller vi selv synes om de forskellige mærker i forhold til pris og kvalitet. På x-aksen, der har vi så prisen, og på y-aksen, der har vi kvaliteten. Og vi har taget udgangspunkt i de forskellige mærkers ringe. Spinning er dem, der har den laveste kvalitet, men ligger i en okay prisleje, hvor Skagen, som ligger med samme pris, de har en del højere kvalitet. Story, det er også okay kvalitet, det er sådan midt imellem, men de har lidt dyrere ringe i forhold til de andre. Aagaard, det er også lidt dyrere, men igen, der stiger prisen også lidt. Og så har vi så Pandora, som ligger med en høj pris og høj kvalitet. Og så har vi Georg Jensen til sidst, som ligger lidt højere end Pandora. Tak for i dag.